Okay, jeg er faktisk meget nervøs lige nu. Det er ikke scriptet det her. Der står ikke den manuskript her. Det kommer bare direkte fra hjertet. Godt. Mit hjerte banker. Fuck. Det er svært at forklare. Det er svært. På en måde har jeg lyst til at lave den her video. På en måde har jeg ikke forstået mig ret i, at det her er noget, jeg har sådan tænkt meget over. Og på en måde fundet en konklusion til det. Hvorfor. Og hvad der skete og så videre. Ikke? For til jer, der ikke forstår. Fra august 2015 til juni 2018 gik jeg på en STU, der hedder Glad Fagskole i Ringsted. Ikke? Og den her video er til dem, der jeg gik med. Både dem fra første, andet og tredje år. Det går til en hel masse undervisere, som jeg tænker, måske får et par åbne øjne for, hvordan jeg havde det, for jeg kunne selv ikke vide det til den tid. Jeg tror endelig, jeg har knækket koden til at finde ud af, hvad egentlig det her var. Det er mest af dem, altså alle sammen på Glad Fagskole. Alle sammen, hver eneste. Jeg havde det svært jeg havde det svært i de sidste 3 år. Don't get me wrong. Inderstinde, 100% inderstinde, kunne jeg godt lide at være der. Det kunne jeg. Hvad end folk tænker, og uanset hvad jeg har sagt, så kunne jeg godt lide at være der. Når jeg kan tænke tilbage på det, og jeg ved godt, jeg sagde til nogen, at nu hvor vi snart stopper, kan jeg kun tænke på det negative. Nu hvor jeg endelig er stoppet, kan jeg faktisk kun tænke på det positive. Jeg husker det så blevet rart stedet. Men jeg indrømmer også godt at se. Jeg indrømmer godt, at det var svært. Hvis jeg nu siger noget forkert om nogle personer, så vil jeg lige pointere, at det er ikke noget at gøre med nogen for Glad Fagskole. Ikke en eneste sjæl. Uanset hvor meget jeg har sådan hensyd, eller gjort, eller sagt, eller hvad fuck jeg har gjort, ikke? Så er det. Så er der aldrig været noget med jer at gøre. Det er der aldrig. Og det lyder måske troligt for nogen, for det har der aldrig. Uanset hvad, vil nogen skal have troet, og hvis jeg har sagt det, så er der aldrig nogensinde noget med jer at gøre. Jeg tror, vi kan dele op i 3 sessioner, ikke? Det bliver ikke første år, og andet år, og tredje år. Det bliver det første halvår, det sidste halvår, og mellem der, ikke? Men lad os starte med det første halvår, hvad der skete, ikke? Lad os starte med at sige, jeg havde en kæreste, der hed Elisabeth, da jeg startede på skolen. Hun gik på min efterskole. Det finder vi tilbage til, når vi kommer til den tid, ikke? Men jeg vil bare lige nævne din, så vi forstår noget, så kommer senere. Jeg havde et problem med stoffer. Altså, lige nu er jeg ærlig om det, så det er bare svært at sige. Jeg havde et problem med stoffer. Lad os starte. Første gang jeg røg hash, der var jeg 13 år. Uden pis, der var jeg 13 år. Og jeg havde ikke penge til hash. Jeg havde ikke nogen penge der. Jeg tjente ikke nogen penge. Så. Men jeg fandt ret hurtigt ud af, at jeg godt kunne lide smagen af hash og følelsen af det. Det fandt jeg hurtigt ud af. Så, men jeg havde ikke nogen penge, så da jeg startede på Glad, så begyndte jeg at tjene penge. Og jeg røg hash. Jeg ved ikke, at det lyder dumt, og jeg burde ikke sige det her. Men jeg tænker, at det er for jeres skyld, og I skal vide det der. Jeg røg en lille pind hver evigens dag i et halvt år. Og tog en masse piller, så det ved jeg ikke. Altså ikke de piller, jeg er vant til at tage, men nogle mere piller. Lad os bare sige sådan. Og jeg ved ikke, om det er en undskyldning for det, fordi jeg bliver ikke nemt skæv. Der skal man bare med til, at det var små stykker, så det er det. Men jeg havde et problem. Jeg havde et virkelig godt problem. Og jeg begyndte at skylde folk penge. Jeg havde minus. November havde jeg minus 2.000 på mit konto. Jeg havde kørekort og det der tænke på tog og så, men jeg havde minus 2.000 på konto.
og kommunen gav, hvad nu det her, gav, og det var i november, og det gav de ikke rigtig at hjælpe mig med, før jeg fik det løst. Jeg fik det løst. Det er en anden historie. Det er en anden historie, hvordan jeg fik det løst. The main reason, hvorfor jeg havde det skidt, var fordi jeg har aldrig haft det godt, sådan rigtig et tæt forhold til min familie. Hverken min onkel eller min mor eller sådan noget. Jeg tror, min mormor og min kusine er det tætteste, jeg har. Så det er min mormor i Vietnam, min kusine, hun er mere travlt, hun er en travlt kvinde. Jeg har aldrig været tæt ved min familie. Da jeg gik på noget af Nørrebrogskolen før, det var det CSU dengang, altså det er der CSU er nu. Det var før, det var mit frirum til, selvom jeg havde det svært frem og tilbage, så var det mit frirum fra min familie. Der var jeg følte mig safe og følte mig home. Så tvang min børnepsykiater mig til at skifte til en speciel skole for autisme. Og det fjerner bare frirum fuldstændigt. Der var en masse ting kaldt. Det var bare ikke, altså selvom det var nødvendigt at skifte, så selvom det var nødvendigt, at jeg skulle det, så det er ikke altid det hjælper at skifte til noget, hvor du faktisk, altså selvom jeg havde det svært på min folkeskole, men det var fordi det var en folkeskole og alle mulige ting, som jeg ikke kunne, som jeg var vant til, som der sker alt med masse i mit hoved, jeg var en lille autistisk dreng på det der. Men det var mit safe place, det var jeg følte mig hjemme der, jeg følte jeg havde kammerater der, jeg følte jeg havde venner og veninder der altid var der. Så jeg havde ikke, så da jeg skiftede, så havde jeg ikke noget safe place, for for den der specielle skole var et helvede. Jeg gik der fra lidt af 5. klasse til lige op til 9. klasse. Jeg har aldrig haft det værre. Det var den mørkeste tid i mit liv. Jeg havde det skidt. Jeg havde det bare skidt derovre. Så de prøvede også at få, altså på den skole kan man blive der til man er 18, ikke? I stedet for at gå op i sådan, nu er du 9. klasse, så er du færdig. De prøvede at få, den skole prøvede at få mig til at blive til jeg var 18. Det havde jeg ikke lyst til, så jeg prøvede at overtale alle mine psykiater til at gå på efterskole. Så kommer det her der. Og det gode er, grund til, at den største grund til at være på efterskole var, fordi at jeg gerne ville have noget space og bare altid føle mig safe. Safe hele tiden. Jeg ville bare altid føle mig safe. Og det var derfor, jeg ville starte på efterskole. Og jeg havde nogle svære perioder, da jeg havde det svært, og så ved jeg. Jeg vil måske forklare, hvorfor jeg havde det svært derovre. Men hvorfor jeg havde det svært på glade, og hvorfor jeg havde svært på efterskole, det er to vidt forskellige ting. Men uanset hvad, så elskede jeg at være på efterskole. Og jeg havde det første halve år på glade, der havde jeg ikke lyst. Jeg havde ikke lyst til at stoppe. Fordi jeg følte, at det var et kapitel i mit liv, som jeg havde ikke lyst til at slutte det. Jeg havde ikke lyst til at slutte det, for det var så rart, det var sådan, jeg troede egentlig, jeg fandt mig selv. Jeg var meget, meget, meget langt vej endnu, men det kommer vi til. Så jeg havde ikke lyst til at skifte i det mindste. Det jeg var rigtig meget bange for, var, at jeg ville miste rigtig mange af mine venner fra efterskolen. Rigtig mange, og miste kontakten med dem, og miste det, vi havde sammen. Og jeg har ikke lyst til at finde nogen med nogen nye, så det er det, altså, du ved, sådan noget seriøst. Det var derfor, jeg ikke inviterede nogen hjem for glad i et halvt år. Prøv at vinde og passe at besøge mig først januar eller sådan noget. Så begyndte jeg stille og roligt at åbne mig op til dem. Jeg havde ikke lyst til at skifte, og plus, jeg havde virkelig skidt med mit fucking hash og så videre, med det der fucking hash, og jeg følte ikke på en måde, jeg ved ikke, om det er mærke at sige, og det er sikkert mange, der siger, men jeg følte ikke, at jeg kunne være mig selv, for jeg følte, at den jeg var i orden, men jeg havde ikke løbet med, og jeg var ikke glad for den jeg var fucking til stoffer, og så
lave alt muligt ballade, som for eksempel herværk og så videre, sådan det. Alt muligt smadre folk og så videre, alt muligt pis. Så jeg kunne ikke lide den, jeg var. Og jeg havde det virkelig skidt med den kæreste, jeg havde. Vi var sammen i 5 måneder. Og det kommer vi til. Det kommer vi til. Det kommer vi til. Men alle de stoffer der. Og jeg røg også 20 pakker smøg om dagen. Så jeg havde det var en af grunden til, at jeg havde skidt. Folk så ikke, jeg røg. Jeg røg smug. Jeg røg på toilettet. Jeg røg på stationen. Jeg røg, før jeg kom i skole. Jeg røg altid. Du kunne, altså, og fordi jeg, hvad det hedder, fordi jeg kan nogle ting, så jeg ved, hvordan jeg skulle lukke, hvordan jeg ved, ikke skulle de øjne her. Og jeg har undskyldning alt til det. Hvorfor jeg gjorde det. Så jeg havde et problem med nikotinstoffer og det der. Og jeg havde savnet at være der. For jeg følte, at jeg havde ikke mit safe space. Jeg havde ikke nogen. Jeg havde ikke nogen. Jeg havde ikke noget safe space, fordi jeg blev endelig vant til, at mit safe space var overalt. Og når jeg ikke var på efterskolen, så havde jeg det ikke. Jeg ville lyde nederen at sige, men ja, det havde jeg ikke. Jeg havde ikke mit safe space. Og så også bare, med, i 2 år, der kunne jeg være sikker. Følge mig godt tilpas og være noget. Jeg er sammen med mine venner hver dag. Så stopper man, og så skal man starte forfra. Men det der. Så jeg var virkelig bange for, at jeg ville nå til det med den specielle skole der. Jeg var bange for, at jeg overhovedet ville finde safe space den her gang. Fordi jeg troede, at det skulle være det meste safe space. Jeg havde skidt. Jeg græd hver dag. Det indrømmer jeg gerne. Der var nogle ting, jeg magtede bare ikke at lære. Jeg magtede ikke at lære noget. Jeg magte ikke at lære noget, fordi jeg vil gerne ud. Jeg fandt også ud af, at jeg gerne vil bruge min krop noget mere, bruge min krop mere produktivt, bruge noget mere. Jeg blev bedre til alt det her redigering. Jeg synes, jeg var, altså, jeg ved, jeg blev bedre. Altså, du kan se på YouTube, hvis du kigger på deres for 2015, så kan du, og du ser nu, så er der det the next level shit. Altså, det er levels above det andet, så er det. Jeg vil lige sige, at vi hopper videre til session 2. Så ved vi det med stoffer, og der kommer også lidt til med det første år. Men lad os tage det første halvår, så i midten, og så det sidste halvår. Er vi med på den? Godt. Altså, det er i midten. Jeg har en vidunderlig kæreste, jeg stadigvæk er sammen med i dag. Jeg elsker en rolle på jorden. Altså, jeg er en mundfuld at være sammen med. Jeg er sammen med mig, det er sådan, at du bare får. Det er noget, du skal virkelig arbejde hårdt, du skal virkelig være stærkere, du skal være du skal have et stærkt mindset, du skal virkelig gå på. Du skal virkelig gå på. Det var også rigtig svært. Det er blevet lettere nu for hende, og det synes hun også, at hun også synes, det er rart, fordi men hun arbejder hårdt. Hun har aldrig, jeg vil så lige pointere, hun har aldrig overvejet at slå op med mig, fordi hun fandt ud af, at det her hårde arbejde, det er for mig, er det vil hun gerne vil. For mig, hun vil gerne mig, og hun arbejder, og hun vil så gerne arbejde, og jeg takker virkelig for hende, og jeg tager for at snakke med hende om det her. Og jeg glæder mig egentlig, jeg glæder mig til mere tid med hende, sådan det der corona er slut. Hvad skete der i midten? Det er der faktisk ikke mange, der ved. Da mig og Elisabeth slog op, så valgte jeg reborn på en måde, forstår jeg mener. Jeg startede med, at jeg ville være en helt ny person. Jeg ville være en helt ny person. Jeg ville være en helt ny person. Jeg startede fra scratch, så det startede med at have rigtig meget morale, så det. For eksempel, jeg har stadig nogle ting, jeg gør stadig nogle ting, jeg beder til Gud hver dag, det gør jeg stadigvæk. Prøver at tage det positivt, drikke mere så vand, og jeg spiser noget, jeg ikke vidste, jeg spiser faktisk fisk hver dag. Jeg spiser fisk hver dag, 2 gange om dagen, der, simpelthen ikke ligner det. Jeg spiser til fisk hver dag. Jeg stoppede med smøgerne, stoppede også med stoffer, lige så stopper også med stofferne for at blive en helt ny person.
Jeg prøver at finde mere. Jeg prøver at være poetisk. Jeg prøver at, jeg vil prøve at være poetisk. Prøver at starte med ny stil. Prøver at komme med stil og så videre. Der var mere mainstream. Være mere ærlig over for mig selv, hvordan jeg var. Og så jeg blev reborn i et halvt år. Føles det var. Var det fantastisk. Jeg havde styr på det hele. Der var intet der. Men inderst inde så havde jeg stadig godt i hjertet. Ikke. Nu kommer jeg til det her, hvor folk spørger, hvad var det, der skete, hvorfor sendte vi skulle reborn, og hvorfor skete, hvorfor, hvad var der galt? Jeg tror stadigvæk, jeg var såret fra mit forhold med Elisabeth. Det var ikke sådan, jeg savnede hende, det gjorde jeg aldrig, hvor jeg mødte min kæreste med noget en måned efter. Jeg savnede ikke. Det var de ting, hun gjorde ved mig, der stadigvæk satte ar i sjælen. Og det påvirker mig fucking lang tid, og jeg prøvede at ignorere det og så videre, og det var bare fucked up. Jeg vil komme ind til, hvad hun gjorde, sådan set, men jeg var heller ikke god mod hende, det var jeg ikke. Hun gjorde ting, der sårede mig, og jeg gjorde ting, der sårede hende igen, og så gjorde hun ting, der var værre end det, og så var det sådan, det var altid en evig kamp om, hvem der kunne såre mest, hvem. Jeg var helt utro. Det var jeg var mange gange. Det var jeg det hele halve år med Elisabeth. Jeg har aldrig været for utro. Tag de kærester, jeg har haft, hvis jeg skal være ærlig til, jeg er ked af, hvis jeg siger det, men jeg har været utro med alle sammen. Det er for den eneste, jeg ikke har været utro med. Jeg kan aldrig finde på det. Jeg kan være den sygeste, jeg kan være den sygeste idiot, når det gælder sådan noget, det sygeste røvhul. Men Flora den sidste, jeg vil pige, jeg vil være nogen utro med. Så Flora den sidste, altså, jeg kunne ikke finde på at være Flora utro. Det er det sidste, jeg kunne. Men jeg var lige så vidt utro, og det var det, min trick var for at sove hende. Hun gjorde ting, der sårede mig igen. Altså, hun var ikke mig utro, men hun gjorde nogle andre ting psykisk ved mig. Hun, er fucking, for det første er hun satanist, lad os bare sige det sådan. Som det er det sådan. Hun er... jeg kan lade stadig fra den af. Hun stjælte engang en af mine bibler, og brændte den, så havde hun et eller andet stof eller kemikalie, hvad fuck det nu var, ikke? Og så smed det på, og så blev det, og så mens brændte den i en bibel, hvor brændte den med sort ild. Hun stak, sig selv i nogle sider øjnene, så hun kunne bløde ud af øjnene, så hun kunne bløde ud af det ene øje, bare for at se mig videoerne. Hun sendte mig engang en video, hvor hun var på en kirkegård og begyndte at skrige og lyde som en dæmon eller sådan noget. Og jeg er meget, meget religiøs, så det. Der var et tidspunkt, hvor vi var sammen, så bidt hun mig i halsen, og jeg begyndte at bløde. Hun sagde, hun prøvede bare at give mig sumak posto, men jeg blødte. Hun havde der var masser af ting, jeg kan blive ved med det, jeg kan lade, det kan ikke være en hel time, men altså, der er ting, der er folk, der besætter mig i sjæl, der sætter sig i sjælen. Jeg ved ikke, at jeg knuser sit hjerte, og I skal lyde som her, den er, det er good guy, altså, det er aldrig været utroligt, for jeg har selv været det, men jeg knuser din hjerte, knuser din sjæl, lad os bare sige det sådan. Så hellere knuse hjerte end knuse sjælen. Jeg ved ikke, at det er nogenlunde det samme, men jeg var fucking såret i det. Fucking påvirket i 2 år. Det er det værste, det er præcis 2 år endda. Det er svært at forklare, for jeg tror ikke, at så mange der ved, hvordan jeg har haft det. Folk tror, at det der. Elisabeth kan beskytte sig selv og sige, at hun ikke gjorde det osv. Du ved, hvad du gjorde. Du fuckede op. Og du ved det. Og du ved det godt. For det første tvang du mig til at være ateist, fordi du ikke kunne lide at være kristen. Og det ved du godt. For det andet, så bliver du sjov hver gang sammen med Sigurd. Så må jeg pludselig snakke med Ben mere. Så Ben var den, der redde mit liv rigtig mange gange i de sidste 5 måneder. Kan du huske? Jeg kan huske, så jeg lod som om jeg var skæv, og så havde vi en gruppe, mig, Markus og Ben
og Ludvig og André. Så lød det, jeg kom, så lød, som om jeg kom til at sende en screenshot af, nogle, af, min, af min privat, af min DM, som alle de piger, jeg skrev med, ikke? Og så fik og så jeg, jeg vidste, at Markus ville vise det til Elisabeth, så det gjorde han. Så det gjorde han. Og hun var broken og trist og så videre. Jeg fortrød det stadig ikke. Fordi efter det, så sendte hun mig en video, hvor hun havde, hvor hun har sådan en kæleæderkop, ikke? Så sagde hun, hvor hun havde, hvor hun puttet en af min munden, og så sendte hun mig en video, hvor hun stille og roligt kravlede ud af hendes mund. Og jeg ved ikke, hvad det er, men der er masser af ting, jeg kan blive ved med. Og alle de ting, hun gjorde mod mig, påvirkede mig fuldstændig. Jeg kunne slet ikke holde styr på det der pisse. Alle de der ting, og der, det er kun få ting. Jeg gjorde den samme ting hver eneste gang, jeg kunne gøre forskellige ting, og der fuckede hele tiden op. Og jeg var påvirket, og jeg var såret. Og alle de der, hvor vi egentlig var sammen, det så hver eneste gang. Når folk siger til hende, at jeg har det godt, så er hun præcis sådan hver eneste gang. Det er på ingen måde, at han har det godt. Uden mig. Og det er sådan, i hendes hoved, så kan hun ikke forestille sig, at jeg har det godt uden hendes. Jeg havde forfærdeligt med hende. Det kunne hun heller ikke forestille sig. Og hun kan ikke forestille sig, at jeg har det godt uden hende. Og så taler jeg sidst, efter det der, efter lang tid, hvor jeg begynder at stille og roligt komme over af det der. Og det påvirker mig rigtig meget. Jeg vil sige, jeg tænker stadig på det, hvad hun gjorde til den tid i dag. Og det blev... Okay, ærligt, det blev aldrig bedre. Det blev aldrig bedre. Det er først nu, det blev bedre. Hvor jeg har mere styr på det. Det blev ikke bedre i de midten af der. Der skete én ting, som ændrede det hele. Det blev ikke bedre. Og jeg havde traumer. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg græd hver dag. Jeg kunne ikke fortælle det til nogen. Der var ikke så mange, der vidste om det her. Jeg vil ikke sige, at jeg vidste det. Jeg kan sige, at min nærmeste ved det. Jeg var stadig på video, og det er stadig svært. Det er også derfor, jeg laver den her video, så I ved, hvordan jeg, så jeg kan... Det er simpelthen forklaring til jer, så hvordan jeg egentlig havde. Så jeg stod bare helt broken. Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg kunne ikke snakke med nogen om det. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle fortælle det til. Hvordan siger man, når man har en kæreste, ud over ens kæreste, man har en sådan god kæreste forover, som kan forstå det. Hvordan siger man til en, hør, jeg er stadig påvirket af mit tidligere forhold. Og så var de misforstået, at tror, man savner hende, eller sådan noget. Det var det, jeg prøvede at undgå. Derfor sagde jeg det ikke til nogen. Det var derfor, jeg spiste ikke rigtig noget på klæder hele tiden. Jeg spiste aldrig frokost, og hvis jeg endelig spiste, jeg mig selv og købte noget 7-Eleven. Grunden til, at jeg ikke spiste mere, var fordi jeg ikke følte, at jeg kunne være det bekendt. Ja. Jeg følte lidt, at hvis jeg var sammen med jer alle sammen, så ville alt det... Alle de følelser, jeg har, alt det had, jeg havde, alt det mørke, jeg havde, altså jeg prøvede at undertrykke, det ville gå ud over, det ville påvirke jer. Det var sådan, jeg havde det, så jeg kunne ikke få mig til det speech canteen, så det der. Og jeg ville have sultet, det ville påvirke jer. En af de andre grunde til, at jeg ikke spiste, var fordi, at i den tid, hvor jeg stille og roligt begyndte at miste kontrollen igen. Og jeg følte, at mad var det eneste, jeg havde kontrollen over. Så derfor holdt jeg op med at spise. Det er de to grunde, jeg har. Det var aldrig noget, hver gang jeg sagde sådan lidt, at jeg bare ikke lyste at være sammen med. Det var aldrig derfor. Og det er aldrig noget, jeg gør. Og jeg skal vide, at jeg aldrig har haft noget mod nogen af jer. Så uanset hvad jeg har sagt, selv nu har jeg ikke noget mod nogen. Folk tør ligesom, det kommer. Folk må gøre, hvad de har lyst til. Folk forstår bare, folk kender mig bare ikke. Og det er sådan, det er. Jeg var broken. Jeg var helt klart, at jeg tænkte, hvad skal jeg gøre? Så jeg snakkede med nogle venner, der er til at tage ud på lejretøjshed. Vi snakkede om at tage til Irland. Og være der, indtil jeg fik det bedre. Flora kom så med, fordi jeg spurgte hende om, fra jul med hende. Så det gør du godt. Så vi tog til Irland. Nu kommer vi til tredje part. Jeg følte endelig, jeg havde styr på det hele. Jeg følte endelig, jeg havde styr på det hele, fordi jeg følte mig klar. Jeg lærte mange ting. Jeg så mange ting i den tur. Jeg var glad. Jeg var rar. Jeg følte, jeg havde været i mine egne hænder. Der var intet, der kunne stoppe mig.
Da jeg kom tilbage, var jeg en helt ny person. Jeg var sådan blevet rebornet. Altså, det var ikke sådan reborn igen. Men den, jeg rebornede før, han var tilbage og var stærkere end før. Og nu kommer vi til det sidste halvår. Det er ikke noget, jeg snakker så meget om. Det er noget, jeg er begyndt sådan lidt roligt at åbne op for folk. Da jeg var i Irland-turen, fik jeg Lyme disease. Jeg blev bidt af en flået og fik Lyme disease, og jeg har det stadig til den dag i dag. Lyme disease, det er ikke en sygdom, rigtig mange kender. Det er også meget sjældent, det er sådan en flåtbid. Det er ikke bare flåtbid, det påvirker rigtig mange ting. Du ved, nogle flåter, så det er ret sjældent. Så det. Den her Lyme disease, den påvirker alle mine diagnoser. For det første jeg har jeg psykose, jeg har angst, og jeg har vel også depression, jeg har autisme, ikke? Alt det der bliver 10 gange værre, end det var før. Og det værste med Lyme disease, det er, at jeg blev først påvirket 3 måneder efter, og jeg gjorde alt det der fik reborn mig til at føle stærkere. Jeg drak vand hver, jeg drak 4 liter, 4, jeg drak 4 liter vand, jeg spiste fisk hver dag, jeg motionerede, jeg løb, jeg gik til sport, jeg gjorde alt. Jeg kunne, det hjalp, intet hjalp, og jeg var rastløs, jeg var ked af det hele tiden, jeg følte jalousi hele tiden. Og jeg havde ingenting, jeg kunne ikke gøre en skid, jeg havde det bare skidt. Så fandt jeg ud af, at jeg havde ikke det. Det fik jeg ud af den sidste onsdag på glæde. Det var efter, at Jenny tog hjem om min fælder, så fik jeg fyret, jeg var døren til sidst. Det var bare ikke noget, jeg fortalte til folk, fordi så meget. Jo, jeg fortalte til nogen af dem. Jeg fortalte til nogen, men jeg har stadig ikke lyst til at fortælle. Så det til alle, men nu ser det på YouTube, så ja. Så, ja, men det vi gør, det er, at vi skal rense mit blod, for eksempel, en gang om måneden, og så skal vi, så skal jeg sidde i et telt, hvor der er for oxygen, jeg ved ikke, hvad det hedder, men sådan lidt der. Det er egentlig ret rart, for jeg skal have oxygen, ren oxygen i hele time. En gang om måneden også, forskellige dage. Den sidste dag på glæder. Husk, vi altid husk. Fantastisk dag. Fantastisk dag. Jeg var jo bare ønske, at jeg kunne, hvad nu det her, jeg ville bare ønske, at jeg kunne få bare et halvt år til, hvor det alt som gik godt. Alting blev påvirket der. Alting gik galt. Til alle jer. Jeg beklager. Det her, det er ikke nogen undskyldning, det er ikke for at få medlidenhed, det er fucking ligeglad med, hvis jeg skal være ærlig. Det her er for at forklare jer, hvordan jeg virkelig havde, og hvordan det virkelig skete. Det var hvad jeg føler, det er hvad jeg gør. Og det var kapitel 1 og 2 af mit liv. Men vi er i gang med kapitel 3. Jeg skiftede ny skole. Det er den skole, jeg går på nu. Og jeg føler, at det her, det er en velsignelse. Det er en velsignelse. Jeg ved ikke, at det er dumt at sige, men det er en velsignelse, at jeg går på den skole, jeg går på nu. Jeg har drømt om at gå der i så lang tid. Fordi jeg ved ikke, at det er noget at sige, øget produktionsskole, FGU eller sådan noget. Tro mig, jeg har bare haft lyst til det, fordi det var det, jeg følte, jeg måske kunne styre på det. Men jeg var ikke klar til det. Hvis jeg kom derhen, den dag jeg startede på, hvis den Christian, jeg startede på glade, kom det på produktionsskolen, så er det ikke gået godt. Så er det gået meget, meget værre. Men jeg føler også, at jeg er klar. Jeg går på min universitetsskole, jeg er en velsignelse. Der er mange ting, jeg lærer hver dag om at blive bedre. Både bedre ved noget som arbejdsgivende, hvad jeg vil sige det, og bedre menneske. Altså jeg har min ven Rasmus, sagde allerede, at han kunne se, der var en kæmpe forskel fra august 2019 til oktober 2019. Det kunne allerede se en kæmpe forskel, og det synes jeg egentlig er ret. Min lærer Susanne, jeg fortalte hende, at der var et tidspunkt, at der var en lang periode med liv, hvor jeg græd hver dag. Hun kunne ikke forstå det. Hun kunne slet ikke forstå det. Hun kunne slet ikke forestille sig det. Og egentlig var rart, det egentlig er, at der er sket så meget, og
Og jeg siger det ikke nok, altså. Altså, jeg vil, altså. Susanne lige pt. Lige nu, i det her tid i mit liv, så Susanne, den lærer jeg har brug for allermest. Det vil, jeg skal prøve at forklare det på den måde, at hun er både hård, hun er både streng, men hun er også super sød. Og hun forstår en, og det er sådan lidt, hun er sådan en god blanding, og jeg tror, jeg har brug for, jeg har ikke brug for en sukkersød lærer, og jeg har heller ikke brug for en fucking streng lærer. Men jeg føler, at, noget, at Susanne er en god blanding, og det er det, jeg har brug for lige nu. Og det er det her, jeg har brug for at udvikle mig, fordi jeg føler, at Susanne kan udvikle mig endnu mere, til at komme tættere på den mand, jeg gerne vil blive. Jeg er ikke glad for, at jeg mødte Benny i hele taget. Benny er også en lærer. Benny var en lærer. Benny er en lærer på skolen, og jeg har haft så mange gode snakker, vi har, hvad det hedder, og han har taget så godt af mig, så det har altid været der. Han har altid været der, og det har været ven og været sød mod mig, så videre, og troet på mig ikke. Stadigvæk til den dag i dag, som jeg ikke har ham som lærer mere. Jeg vil lige snakke om lidt for glad. Altså, Bravin, tak for det venskab i det hele taget. Vi har været meget sammen, siden jeg flyttede hertil. Vi er ved sammen rigtig tit, og jeg sætter pris på hver eneste ting, du har gjort. Og jeg ved godt, at jeg irriterer, når du skuffer mig, men jeg ved også godt, at du ikke gør det med vilje. Så jeg sætter pris på hver eneste ting, du har gjort for mig. Altså, så det, og jeg sætter bare pris på, at du overhovedet kommer her og besøger mig, hvis jeg skal være ærlig. Jeg siger ikke alt, jeg siger bare dem, jeg tænker lidt. Dorte, jeg vil bare sige tak for dit venskab og din forståelse. Hvordan det hedder, jeg tror, når vi lige snakker, når vi, de snakker, vi har haft sammen, det synes jeg har været fantastisk. Og jeg selvfølgelig også, at du kan forstå mig på en anden niveau, og du kan takle det her. Og du kan takle mig sådan lidt rigtig godt, ikke? I de særlige svære tider. Jeg vil gerne sige også tak til Dennis for det venskab, altså sådan lidt, det for altså jeg føler vores venskab er noget specielt, som jeg føler med alle sammen. Jeg føler det her, jeg føler du er en rigtig god ven, og du er selvom jeg ikke følte i starten, så føler jeg stadig, så føler jeg lige her nu, at du er der, når jeg har brug for dig. Du er den første, jeg kan, og du er en af de første, jeg kan ringe til, hvis jeg har det skidt igen, og du forstår mig, og du ved, hvad der skal til for jeg skal få det bedre. Jeg tror også, jeg vil sige Philip og Thomas. Jeg tror kun, jeg sender den til Philip, for jeg har ikke kontakt til Thomas. Philip, jeg er uenig med dig på mange punkter. Det vil jeg stadig give dig. Jeg har nogle holdninger, som bare er ret nederen, men det er fordi, jeg er syg ud. Men du har været fantastisk at have. Jeg har lært meget, og selvom mine holdninger måske er fucked up i dine øjne, og vi er uenige på mange punkter, så har du altid været. Og det er jeg igen at sige. Jeg vil også lige give en til Maria. Jeg ved ikke, om hun ser det her. Jeg ved ikke, hun har også et privatliv, så det er fandme. Hvis du ser den her dag, Maria, så velkommen. Ja, jeg er ikke den nemmeste lever her, og det er uintuitivt klar over. Jeg håber ikke, at det var på grund af alle mine ting, at du valgte at sige op på skolen. Det håber jeg i hvert fald ikke. Jeg håber også, at du bliver glad for det, jeg skrev til dig. Altså, jeg kan godt lide, altså, jeg kan lide alle sammen, jeg kan godt lide det, Maria. Jeg føler til den dag, at du fortjener. Jeg føler så, at du fortjener en undskyld fra mig. Og jeg kan sige det så mange gange, jeg vil, indtil du får nok, at jeg føler stadig, at jeg skal give undskyld. Fordi den oplevelse, jeg gav dig den gang, det var ikke i orden. Og du fortjener i hvert fald noget bedre. Og jeg håber, at du har det godt, og jeg håber, at du forstår, hvad det hedder det. Du forstår. Det håber du forstår. Hvis du ser den her video, så håber du forstår i det hele taget. Jeg vil sige tak til også til Tanja for at for at være en rigtig god for at være den første, jeg egentlig knyttede mig rigtig meget til på glad. Og så stille og åbne op til. Du fik mig til at se nogle ting.
Og ikke, der er nogle ting, når jeg tænker tilbage, det gjorde, som hvis jeg skal være det, som jeg godt kan lide, som jeg godt kan lide det, som jeg synes var irriterende. Hvis jeg er det, men jeg vil ikke påvirke det. Når jeg tænker tilbage, så ved jeg bare, at det er bare dig som person. Og du er en skøn kvinde, og du, og jeg takker for alt. Takker for alt det, du gjorde, og den tid, og den tid, du satte til mig, selvom du ikke havde så meget tid, men du brugte tid på mig. Og når jeg tænker tilbage på de ting, der faktisk irriterede mig, hvor jeg troede, du ville irritere mig med vilje, så hvis jeg tænker tilbage til dem, så kan jeg faktisk godt se, at du bare godt kunne lide mig. Og hvis jeg så tænker over det, jeg var virkelig fucking teenager, fucking skæv. Okay, sidst, men okay. Det er ikke den sidste. Jeg har to personer, jeg kan takke. Det er, to personer, jeg snakker om, før vi slutter. Jeg snakker med... men ja. Janni, du ved, at du skal nævnes. Jeg vil bare gerne sige tak for din omsorg. Tak for din forståelse i de her 3 år. Tak fordi du har været der for mig. Været ligesom en moderfigur for mig. Både min mor og min far kunne ikke give mig nær så meget omsorg i ja, 23 år nu, det du har givet mig 3 år. Så jeg har virkelig, det er også derfor, jeg kunne, ja, det var svært at give slip på dig. Altså det. Og jeg tror, og det var svært at give slip på dig. Jeg tænker på jer alle sammen hver dag. Så det er det. Selvom jeg ses med nogen af jer. Jeg tror, at mest Jani var wake up call til, hvor jeg tænkte sådan her, jeg skal have det bedre. Og det fik jeg. Det fik jeg. Rigtig mange tror på, at det bare sådan et bup, så er det godt. Det var det ikke. Det kræver 10 års lidelse, 10 års healing og 10 års rebuilding. Og ikke bare det, så kræver det en hel sommer, hver eneste dag, med alt, hvad jeg har. Alt, ikke bare alt, ikke bare så det meget lidt, alt, jeg kræver alt, hvad jeg har i mig, for at alt, det kræver alt, hvad jeg har i mig, for at nå til det, jeg var, for at nå til det, jeg er i dag. Jeg ved, der er tak til Ben og tak til Flores, men de fortjener en anden video, så det snakker jeg med til en anden video. Der er en, jeg gerne snakke om. En sidste gang. Han går ikke på bladet. Han er ikke på min skole, men vi har gået i skole sammen sidste år. Der er en. Og det er ham, der starter kapitel 3. Jeg mangler sikkert at nævne en hel masse. Og jeg føler, at jeg nævner det, jeg skal. Og jeg nævner det vigtigste. Det betyder noget. Men den her person her, han fortjener i hvert fald det sidste shout-out. Han går ikke på bladet. Han gik på sags positionsskole, det var positionsskole, vi gik sammen, vi er stadig venner til den dag i dag. Det er ham, der startede kapitel 3 af mit liv. Kapitel 1 var det, jeg var befødt til før rebornet, og rebornet til nu. Jeg var bange det sidste stykke tid på glad, fordi jeg følte, at jeg havde så skidt, at jeg ville vende tilbage til det jeg var engang, der hvor jeg kunne stå op og så videre. Og det var jeg bange for. Jeg var bange for, at jeg vendte tilbage til den fucking douchebag, jeg var før. Og det er stadig. Men i dag er jeg ikke bange. I dag accepterer jeg det. Hvordan skal det forstås? Ham her person her er Markus. Ikke rumvæsenet. Vi snakker om Joe til alle jer, der mener det. Joe, Markus fra Stasi Produktionsskole. Mr. Popo. Godt, vi er enige om det. Da jeg startede på skolen, så vores lærer, han fik Markus til at sådan sætte mig i gang og så videre, sætte holde øje med mig og tage godt imod mig den dag, min første dag. Og vi blev bare venner lige siden, og vi har været venner lige siden, og jeg har haft det super godt med ham. Vi har haft nogle ting. Altså, han har virkelig drillet mig meget. Men jeg tror,
det var det, der skulle til, fordi jeg skulle også skulle fordi jeg kan tåle det mere nu. Jeg kan tåle det, jeg kan 100% tåle det. Jeg kan tåle det mere, jeg kan give igen. Jeg kan give igen, og jeg ved nu det her. Og jeg tror, at når der var Markus, var det, jeg havde brug for, var den ven, jeg har brug for, til at nå til min konklusion. Og starte et nyt kapitel. Jeg er på en blanding af reborn Christian og den gamle Christian, dengang jeg tog stoffer og så videre. Og det var det, jeg var bange for. At vi tilbage til ham, at han nåede tilbage fra ham der Christian tog stoffer. Markus, jeg fik mig tændt til noget ret indover slut. Det var forskellen på den Christian. At forskellen på den Christian der og den Christian nu er, at jeg er lykkelig nu. Så han fik mig også til at indse, at han fik mig til at indse, at gamle vaner, gamle ting, som måske påvirker dig dårligt, er ikke altid dårligt. Hvis du, det kommer ind på, hvordan du har det personligmæssigt. Det, altså folk forstår, altså folk tror folk personligmæssigt. Altså nu er jeg lykkelig, og de ting jeg gjorde dengang, som jeg gør, som jeg så prøver på nu, for grund af Lyme disease, så skal jeg bruge en hel masse metoder. For eksempel dampning og hvad nu det hedder, dampning og så har vi noget der med og morgen og hvad det hedder, alle mulige gamle metoder, det som jeg droppede på grund af det, de virker nu, og jeg føler ikke, jeg har mistet mig selv. Jeg føler, at jeg har på en måde lavet en blanding af reborn Christian og rebornet Christian og den gamle og hvad skal man kalde det, journals Christian. Lad os prøve at gøre det sådan her. Lad os lave Justin Bieber eksempel, ikke? Purpose Christian, det er ham der er rebornet, den gamle Christian, det er journals Christian, ikke? Lad os sige det sådan. Og så kan du det sammen, så laver du Changes Christian, ikke? Justin Bieber's nye album, lidt til det. Og det er egentlig en god blanding, og jeg føler, at jeg styr på det, jeg føler, at jeg godt kan, og det er det, jeg er så glad for Markus, fordi den journals Christian kunne godt tåle af det der sjove ballade, mens Purpose Christian kunne tåle med noget der. Hvor måske nemmere påvirket af det. Så det, og ingen er stærk, så klart den er verden selv, men til sammen så kan de godt. Og derfor Changes Christian er godt på vej. Og jeg er ikke færdig med udvikling, men jeg er stadig i gang. Jeg er stadig i gang. Og jeg er stadig i gang. Og jeg er stadig i gang. Og jeg lærer hver eneste dag, og jeg møder så mange skønne mennesker i den her verden, ikke? Og jeg kan se så mange ting. Der er stadig nogle holdninger, jeg synes er syge i hovedet. Men det er en udfordring. Og jeg glæder mig til, jeg er spændt på den udfordring. Jeg er spændt ved den her verden byder mig. Og det skal ikke sige, at jeg ikke vil lave en fejl, og jeg starter for. Jeg ikke vil lave en fejl igen, og jeg er perfekt og det der. Det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Men jeg ændrer mig. Bare ikke helt. Altså jeg er en blanding. Lige præcis sådan, jeg er en blanding af to ting. Og det skabte sig en helt tredje ting. Og det og jeg føler mere, at den her blanding her er i stand til så mange flere ting. Og det skræmmer mig ikke mere. Forandringer skræmmer mig ikke. Jeg er i hvert fald klar til jeg er klar til jeg er klar til at tage imod det her. Nu vil nogen sige, at jeg mangler nogen, jeg tror. Nu vil nogen sige, at jeg mangler nogen eller sådan noget. Sig til, hvis jeg mangler nogen, nede i beskrivelsen. Jeg sender den her til så mange, jeg kan. I pointe er bare, hvad det hedder. Jeg går igennem min udvikling, men jeg er stadigvæk den samme. Jeg siger det sådan. Og så tak til alle, jeg har nævnt. Og tak til dem, jeg ikke har nævnt. Hvis I synes, jeg mangler jer, så vil jeg gerne undskylde. Bare mange ting, der er virkelig rush i det her. Jeg føler ikke, det er nervøs over for snakken. Jeg føler, det er en lettelse.
føler en lettelse for at snakke om det her. Måske kan vi komme ud af verden igen. Måske kan jeg... Nej, der er en ting, jeg lærte i 2018, som jeg stadig husker i metoden. Det vil kunne altid blive værre, men det vil altid blive bedre. Ja. Godt. Jeg kan sige tak for, at jeg er nødt til at se så langt i den her video. Ret blæsende. Ret hård at lave. Og klokken 3 om natten. Burde jeg gå i seng. Tak for det, Svend. Tak for det, Svend.